Marihuana fremstiller frugtbaseret halvfabrikater til industrien. Vores største fokusområde inden for miljø er vores vandforbrug og vores elforbrug. Og naturligvis også, har vi stor fokus på vores anvendelse af kemikalier. Der er rigtig stor fokus på miljø blandt især nogle af vores rigtig store kunder. Det er efterhånden ved at være et krav, at man har en miljøcertificering, altså en ISO 14000 certificering eller lignende. Vores mål er at forstyrre vores kemikalier, og så også at få vores, en miljøcertificering, vores ISO 14000 certificering. Det at være medlem af Miljøforum Fyn, det giver os som virksomhed fokus på miljø i dagligdagen, og det gør, at vi får inddraget både ledelsen, men også vores medarbejdere i arbejdet omkring miljø, så det bliver et fælles projekt.